Vær hilset, studerende på metode 4, og velkommen til mit lille oplæg om at levendegøre historien, hvor jeg vil komme ind på den svenske etnolog Lotten Gustafsson og hendes teori om legekronotoper og fortryllede zoner, og hvordan alt det her hænger sammen med museumsformidling. Planen er udenbart, at jeg kort vil gennemgå, hvad fortryllede zoner er, og hvordan Lotten Gustafsson har set dem, og hvordan hun anvender dem i sine studier af middelalderugen på Gotland. Alt det her skal som sagt kobles op på nogle nye museumsstrømninger, hvor nye de er efterhånden kan diskuteres, fordi de fleste museer er jo sådan set begyndt at arbejde med noget i den stil. Og så vil jeg komme med 2 observationer, 2 eksempler på museer, som har arbejdet i den her retning, nemlig Nyborg Slots Tolkien-udstilling for et par år siden, og så også USA's 2. verdenskrigsmuseum i New Orleans, som jeg besøgte tilbage i 2014. Men lad os endeligt løbe igennem muren, der adskiller perron 9 og 10, og komme ind i de fortryllede zoner. Som sagt er Lotten Gustafsson ikke historiker, men derimod etnolog. Og det kan man selvfølgelig også se i noget af den vinkel, hun har lagt på sine studier. Noget af det, som hun selvfølgelig kigger på som etnolog, er det, hun kalder for den historiske eller geografiske anden. Altså, hvad er det, der er præcis det modsatte af os, hvis vi kigger på det enten i historisk perspektiv eller geografisk perspektiv. Hvor skal vi hen i historien eller på verdenskortet, for at vi finder noget, der er det præcis modsatte af, hvad vi opfatter os selv som. Som etnolog kigger hun selvfølgelig også på, hvordan mødet mellem globale tendenser og det særligt lokale påvirker lokalbefolkninger, selvfølgelig i det her tilfælde lokalbefolkningen på Gotland. Og noget af det, som jeg synes er meget spændende ved hende, er, at hun har en meget mangfoldig tilgang til de teoretiske rammer. Hun tager lidt ind hist og pist, som hun bedst kan bruge det, og er meget åben over for at tage dele af forskellige teorier ind. Og når I nærlæser kapitlet, der er det selvfølgelig noget af det, som I kan kigge på og blive inspireret af til jeres refleksioner, og også til jeres bachelorprojekt og specialer længere hen ad vejen. Middelalderugen på Gotland er det største projekt, som Lotten Gustafsson har kastet sig over, og det er også det, der fører til det, hun kalder for de fortryllede zoner. Og en fortryllet zone er, ifølge Lotten Gustafsson, når vi anvender et, vi kan kalde det fysisk rum, til at lave en zone, hvor der er nogle helt andre regler end de dagligdags, der gælder. Det gør man selvfølgelig ved en blanding af udklædning, stemning, de fysiske rammer, mindsetet, man går ind med. Og på den måde, så skal man få folk til at opføre sig på en anden måde, måske slukke lidt for deres kritiske distance, og i det hele taget leve sig ind i historien, når de bevæger sig derind. Så det handler om at sætte nogle rammer op, og ramme folk på mange forskellige sanser for at påvirke dem. I forbindelse med studiet af middelalderugen på Gotland, der har Gustafsson selvfølgelig gjort sig en lang række observationer. Og noget af det, som jeg synes er vigtigst at fokusere på her, er, at man lige kaster et blik på side 76, hvor Gustafsson jo siger, at det at levendegøre historien, i hvert fald retorisk italesættes som en modsætning til traditionel historieundervisning, der er bundet op på fakta, eller museernes traditionelle montreudstillinger, hvor montrene jo skaber en decideret fysisk barriere mellem os og historien. Jeg tror, som vi vist har talt om tidligere, så har vi nok alle sammen prøvet at være på nogle museer, som primært bestod af en hel masse forskellige stumper, der lå i montrer, og så var der et lille kort, der forklarede noget om hver femte af dem. Og det er selvfølgelig i sig selv imponerende, hvis man går op i, at noget er gammelt, og det derfor har en værdi i sig selv, men som vi jo bliver ved med at vende tilbage til, så har der jo siden oplysningstiden været en forandring i historiebrug og historiesyn, at der ikke længere er lige så meget hegemoni eller monopol på historiefortolkning, at historien er blevet en fortolkningsgenstand for den brede befolkning. Så på den måde, der kan man jo se museernes udvikling i retning af, at man skal tættere på, man skal være mere personligt involveret, man skal i højere grad overbevises om, at noget er værdifuldt, ikke bare fordi det er gammelt, men fordi det har en værdi for dig rent personligt. Vi bliver også ved med at vende tilbage til noget, der handler om fokusering, og selvom det hedder middelalderugen på Gotland, så er det noget, der primært foregår i den gamle middelalderby Visby,
hvilket jo også giver god nok mening, når man tænker på, at de fortryllede zoner handler om at skabe rammer, og der at have borgmure og alskens andre ting, der bare udstråler middelalder, er selvfølgelig med til at forstærke de her fortryllede zoner. For noget tid siden talte vi også om, at i hvert fald i forbindelse med Niels Kaiser Nielsen, at han lavede en henvisning til Wienberg, som siger, at krisetider kan være fordrende for historieinteresse, og det er også noget af det, som Gustafsson observerer her. Her er der selvfølgelig både den evige krise, om man taler om ungdommens historieløshed, at hvis man gjorde noget ud af Gotlands middelalderuge, i stedet for at Gotland bare var et almindeligt turistmål, at der så var en uge, hvor man genopførte Valdemar Atterdags brandbeskatning af Visby, så kunne man stimulere historieinteressen og dermed give unge en bedre forståelse for, hvilket samfund de kom fra. Men der er også en rendyrket økonomisk krise, som er med til at få det her udviklet, nemlig at turismen var stagneret eller ligefrem faldende til Gotland, og så gik den op igen, da man fandt på middelalderugen. Og det var selvfølgelig også en anden slags turister, der kom til. Det var ikke bare unge, der ville feste, det var ordentlige turister, det her. Projektet blev beskyldt for at være elitært, at det var noget af det, at det var et projekt, som primært var for borgerne i Visby, som fik en masse ud af det, både økonomisk og også mulighed for at deltage i det. De socialdemokratiske politikere på Gotland var ude at kritisere, at middelalderugen ikke inkluderede middelalderens fattige, at det var noget, som man havde valgt at pakke væk. De fleste ville hellere være klædt ud som ridder og det bedre borgerskab, end de ville være fattige, der nærmest i Monty Python-agtig stil lå og døde i mudderet ude i vejkanten. Og det er selvfølgelig altid interessant at kigge på, hvordan noget så umiddelbart uskyldigt som middelalderuge kan blive en politisk kampplads. Gustafsson går jo meget op i mødet mellem det globale, i det her tilfælde de tendenser, der peger i retning af living history, altså at man skal, noget som man især får fra USA, tanken om, at vi skal leve det, vi skal genopføre noget, vi skal i det hele taget tæt på at føle det. Men samtidig er der også en stærk lokal forankring, at det er Gotlands, det er Visbys historie, man godt vil vise frem her. En årsag til, at middelalderugen på Gotland er en kæmpe succes og er noget, som bliver ved med at vende tilbage, er, at alle er umiddelbart med på det. Der er støtte fra mange sider, og det giver en total oplevelse. Det bliver en fortryllet zone, hvor man kommer til som turist, og i det øjeblik, man bevæger sig ind i byporten, så er der middelaldermusik, der serveres middelaldermad. De lokale går rundt i middelalderdragter. Alt, hvad der er nutidigt, bliver så godt som pakket fuldstændig væk. Og det er jo det, som nok ikke kan undgå at skabe en eller anden form for interesse, altså især hvis man som turist kommer ind med et åbent sind, og man har lyst til at bevæge sig direkte ind i middelalderen, så er det selvfølgelig meget nemmere, når rammerne er sat op på den her måde. Hvorimod, hvis man kommer med lidt distance til det, og det så forventes, at man bliver en del af det som turist, og der bliver talt til en på middelaldersprog, så bliver man nok lidt forvirret over, hvordan man skal forholde sig. Men den totale oplevelse er det, der gør, at det her bliver en succes. Og som lige nævnt, der er støtte fra mange forskellige sider, ikke bare i form af økonomisk støtte, og at der er flere foreninger, som bakker op om det, man får pludselig også støtte fra for eksempel det svenske Tolkien-selskab, som godt lige vil være med til at sætte gang i noget middelalderinteresse. Noget andet, som Gustafsson arbejder med, er leg som indlevelse. Og hun opfinder udtrykket kronotop, en legekronotop, og kronotop betyder simpelthen tidsrum. Altså at der både er et fysisk rum og et bestemt tidspunkt, hvor nogle helt andre regler gælder, og hvor det er acceptabelt at lege. Det her er selvfølgelig primært noget, man anvender i forbindelse med rollespil og reenactment, men er jo noget, som helt tydeligt træder igennem her ved middelalderugen. Tidsrummet vil jo så sige, at hvis vi for eksempel siger inden for byporten, inden for bymurene, der har vi rummet, hvor nogle andre regler gælder, end det vi er vant til fra vores hverdag, og i åbningstiderne, eller hvad vi nu skal kalde det, 9-18, der er det den tid, hvor noget andet gælder. Jeg bor jo på
Lolland Falster lige i nærheden af Middelaldercentret, og der er også mange frivillige ude om sommeren, og der er man fuldstændig middelalder i påklædning og i opførsel og i den måde, man taler på, så længe der er turister på Middelaldercentret, og så når det bliver aften, så må man egentlig godt finde soveposen frem og kravle ned i den. Så er det nogle lidt andre regler, der gælder igen. Den her legekronotop passer godt ind for både børn og voksne. Børn vil sådan set altid gerne lege, og Gustafsson har en idé om, at det vil voksne måske egentlig også gerne, men vil bare gerne skjule det, og det at man sætter så tydeligt op, hvornår andre regler gælder, kan være med til at få voksne til at lege, og dermed også indleve sig i historien på en anden og mindre distanceret måde, end man er vant til. I den her forbindelse, der kommer Gustafsson rundt om det, hun kalder for history buffs, som ikke helt kan oversættes til at være amatørhistorikere. History buffs er nogen, som meget går op i at genopføre noget historisk, eller i hvert fald være inde i detaljerne om det. Man vil være helt sikker på, hvor mange kampvogne, der var med i slaget ved El Alamein. Man vil være helt sikker på, at den dragt, man har syet til at genopføre slaget ved Gettysburg, eller noget i den stil, er fuldstændig perfekt i forhold til, hvad den bataljon ville have på lige præcis den dag. Så det er en lidt antikvarisk historietilgang, hvor man går op i noget gammelt, fordi det er gammelt, og man vil så tæt på det som overhovedet muligt. Men der er ikke nogen form for aktiv politisk historiebrug i det normalt. Som etnolog, der er Gustafsson meget interesseret i middelalderens indbyggere som det, vi kan kalde for den historiske anden, fordi hun anser nok med rette middelalderens samfund for på mange måder at være præcis det modsatte af, hvad vores tid er. Og når man skal lege sig ind i noget andet, så er det jo trods alt også sjovest at gøre det præcis modsat i forhold til, hvad man selv er vant til. Men ved at man sætter den her anden ind i en helt speciel kronotop, altså middelalderugen på Gotland, så betyder det også, at det er en kontrollerbar anden. Og det vil jo så sige, at man ikke nødvendigvis lige hakker hovedet af hinanden af indlysende årsager, fordi det er en kontrollerbar anden måde at opføre sig på. Det, at man bliver sat til at spille specifikke roller, at man er klædt ud, gør det muligt at udleve nogle forskellige ikke-tilladte fantasier, i hvert fald et vist omfang. Og det er jo så også det, som er så fascinerende for os, at vi prøver at være den anden inden for et bestemt tidsrum, og så holder vi op med at være det igen, når vi går uden for byporten, eller når vi hopper på flyet hjem fra en rejse, eller når vi er færdige med at se en historisk film, eller et eller andet i den stil, så er vi ude af det mindset igen, og på vej tilbage til vores faste hverdag. Et af de store spørgsmål i forbindelse med det her, og som er noget, vi nok alle sammen skal overveje, er, det vi ser i den her form for leg, er det en flugt fra virkeligheden, eller er det søgen efter en historisk virkelighed? Det kan jeg ikke rigtig komme med et svar på. Hvis man går lidt i retning af fantasy-universet, så taler vi jo tit om, at det er en form for flugt fra virkeligheden. Men fordi vi kobler legen med noget historisk, så er det jo også et forsøg på at forstå, hvordan var det egentlig før i tiden. En lille indskydelse, jeg vil komme med her, bare lige for at understrege noget af middelalderfascinationen, vi har i vores samfund, er den italienske forfatter Umberto Eco, som har sagt, at middelalderen er så interessant for os, fordi ligesom man i psykologien går tilbage til barndommen for at finde alle problemerne, så går vi i historien tilbage og finder vores civilisationsbarndom lige præcis i middelalderen. Umberto Eco mener, at alt hvad vi ser af konflikter i nutiden om nationalisme og kulturmøder osv. er noget, vi kan spore tilbage til middelalderen, så derfor når vi skal diagnostisere, hvilke problemer der er i vores tid, så skal vi gå tilbage til middelalderen for at forstå det derfra. Så middelalderen er utrolig spændende, både fordi den minder om vores egen tid, ifølge Umberto Eco, men også fordi det er totalt modsat af vores tid, ifølge Lolland Gustafsson. Og nu nævnte jeg tidligere det svenske Tolkien-selskab, som var en del af at få middelalderugen på Gotland gjort rigtig, rigtig populær. Så derfor så vil den næste video handle om Tolkien-udstillingen på Nyborg Slot, og hvordan den er et forsøg på at skabe en fortryllet zone for at skabe en større form for historieinteresse.